Hej og velkommen til den første af mine rigtige videoer omkring flows. Som jeg har sagt tidligere i en af mine små korte videoer der, så fortsætter jeg med at lave små korte videoer, og det bliver højst sandsynligt kun 1-2 ting per video. Så vil jeg hellere lave 10 videoer om for eksempel lys, og så det er delt op i for eksempel forskellige flows eller noget, sådan, så det er nemmere at finde efterfølgende, hvis der er nogen, der rent faktisk har brug for en specifik ting. Jeg gør det her for at hjælpe andre, og ikke fordi jeg skal lave lange udsendelser, og ja, det skal vi ikke bare se at komme i gang. Først og fremmest kan vi lige snakke om de problemer, der er. Jeg kunne selvfølgelig lige tage den tilbage her, så man kan se mig. Homey har et problem med for mange Zigbee-enheder. Så hvis man tilføjer for mange Zigbee-enheder, og det jeg sådan kan læse mig til rundt omkring på nettet, det er 15-20 stykker, så begynder der at være problemer med udfald og at ting ikke virker korrekt. Så det mange gør i stedet for, fordi at de fleste af dem, jeg har læst om, det er problemer med enten Hue-pærer, IKEA-pærer eller andre Zigbee-pærer. Hvor de så ikke reagerer, når man trykker på diverse knapper. Jeg har selv haft problemet her, hvor jeg bare her på kontoret, jeg har 3 pærer, som tændte meget random, og nogle gange slukkede en af dem igen, og det var stort set umuligt at bruge til noget. Det man så kan gøre, det er, at man kan tilføje sine pærer til for eksempel Hue-bridgen, og jeg kan også læse mig frem til, at man også kan gøre det med IKEA-bridgen, og så bare få, Homey til at forbinde til den bridge, sådan så at det er den bridge, der laver selve Zigbee-netværket, og bare Homey, der sender kommandoer afsted. Så det har jeg også med de fleste af mine pærer, lige med undtagelse af en enkelt, som ikke gider være på Hue-bridgen. Men den kan vi jo lige starte med at kigge på. Så har vi lige telefonen der. Og lad os se. Så er det faktisk lidt det jeg synes er lidt problematisk her, det er at finde de rigtige ting. Fordi så godt et layout er det virkelig bare ikke det her. Det må man sige. Den her ene pære her, så jeg kan få lov til at komme ind under den der. Hvis vi tager en skaber oppe i hjørnet, så vi kan se et eller andet sted her der. Den her ene pære, den har jeg forbundet direkte på Homey i stedet for via via Hue-bridgen. Simpelthen fordi at den connecter til Hue-bridgen, men man kan ikke styre den. Den virker ikke. Og i og med at det er den eneste jeg har, der gør det, og jeg har masser af IKEA-pærer, så tænker jeg, at det er et pæreproblem og ikke så meget et Hue-problem. Men vi kan jo lige prøve at lave et simple flow. Så hvis vi lige trykker på Create New Flow her til en pære, så jeg kunne stave. Og nu ved jeg tilfældigvis, at det er jo så en kontakt på Klares værelse, der sidder et eller andet sted her. Der. Når en knap bliver trykket, on-knappen bliver trykket, vel at mærke. Og der er så jo lige en anden ting. Den kontakt der, den sidder også direkte på Homey. Og det gør den af den simple årsag, at hvis kontakten sidder på den ene bro eller bridge og pæren på den anden, så kan det godt være et delay på op til et sekund, før at pæren reagerer fra man trykker på kontakten.
og det er mildest talt pisseirriterende. Så derfor er mine kontakter henholdsvis der, hvor det giver mening i forhold til, hvor lyset er. Så hvis jeg har for eksempel Shelly, som er forbundet direkte til, til Homey, så er kontakten også direkte på Homey. Hvor hvis jeg har en masse, IKEA-pærer eller Hue-pærer, som er forbundet til Hue-bridgen, så er kontakten også på Hue-bridgen. Men det må vi lige tage efterhånden, som vi ser dem. Altså, jeg kan jo lige prøve at fjerne den her igen, så I kan se forskellen. Hvis vi lige tager kortet frem her igen. Her der har jeg muligheden for on button pressed, off button pressed og dim buttons til den kontakt, som er forbundet direkte til Homey. Hvis vi så tager en kontakt som køkkenet. Det var selvfølgelig også direkte på Homey, fordi den styrer Shelly'er. Hvad kan vi tage? Vi kan tage kontor. Den er vist herinde. Bum. Og vi finder ud af, hvordan den ser ud. Der, kontorkontakt. Der er simpelthen kun en at vælge, der hedder A button is pressed. Og så skal man vælge valuen herover i stedet for. Så den forskel skal man lige opdage. Nu kunne I selv se, at jeg havde lidt problem med overhovedet at finde kontakten. Og det var simpelthen fordi, jeg ikke kunne huske præcis, hvordan den så ud. Jeg kunne bare huske, der var en forskel fra den anden type. Men vi kan jo selvfølgelig også bare tage den her ind, og så styre pæren inde på Claras værelse. Det er jo sådan set ligegyldigt. Når den der bliver trykket on, så skal vi lige have Claras pære. Hvor er den henne? Claras pære. Og der er vi igen ud i, at hvis du bare vil have den til at tænde på samme niveau, den stod på sidst, så vælger man her tændt. Men hvis man gerne vil have den til altid at starte på for eksempel 100%, så er det nemmere at bruge juster til. Og så 100% derovre på slideren. Men det kommer lidt, altså det kan man, sige, det er lidt afhængigt af, hvor man skal bruge det hen, i hvert fald for mit vedkommende. Fordi den kontakt, jeg har inde på Claras værelse, den skal netop starte samme sted som sidst, fordi hun kan godt lide at have lyset lidt dæmpet. Så derfor så starter vi ikke på 100%, men alle andre steder stort set, der står de til, at de starter på 100%, og det kommer så også lidt af, at for eksempel dem, der sidder på Hue Gatewayen, Hue Bridgen, de har det med random, at måske en af pærerne kun står til 50%. Selvom at de burde faktisk ifølge deres scener, for der bruger jeg rent faktisk scenerne inde i selve Hue-appen, men selvom de står til at køre 100%, så er jeg til at sætte den en tilfældig pære til 50%. Så der kan man jo så, selvom man bruger Hue-scenerne, så i Homey, i det flow, man bruger til at aktivere scenerne over i Hue-bridgen, sæt den til, at den samtidig skal justere pærerne til 100%. Og dermed kan man omgå den fejl, der ligesom er der i, det må så være Hue-bridgen. Vi gemmer lige flowet. Så har vi fået herover i siden det nye flow, der hedder 10 pære. Og jeg kan på det varmeste anbefale at lave undermapper til de ting, man gerne vil have. For det bliver meget hurtigt rodet. Og det kan man også se på telefonen, fordi på telefonen der har man ikke undermapper. Så hvis man går over i flows her, så
står de godt nok listet, ligesom undermapperne, som man kan se for eksempel herude for musen, hvor der står alarm, og så er undermappen der. Men det er meget rodet at skulle sidde og scrolle igennem alle de her. Det havde været så meget bedre, hvis de havde lavet, at man skulle klikke på en mappe for at folde den ud. Men sådan er det. Så er det godt, at der er den her flow designer på web, og så at man over i den første tab på telefonen kan assigne ens favoritflows, så man ligesom har dem nemt ved hånden. Der kan vi jo lige se, min alarm er slået til. Det er fordi, at jeg bruger min telefon til at optage med. Min normale telefon. Så der har jeg slået wifi og sådan noget fra, for at være sikker på, at den forbandt via USB, så jeg får det bedst mulige billede. Men jeg lader bare være med at åbne nogle døre og vinduer, mens vi sidder her og optager. Så tænker jeg, så går det nok. Men vi kan lige prøve at slukke der, sådan der. Slukke hendes lampe, eller pære. Og så kan vi prøve heroppe at trykke test flow. Så tændte den hendes pære. Og andet er det sådan set ikke i det. Så kan man tilsvarende, jo selvfølgelig lave den modsatte. Og der kan man så i øvrigt trykke, hvis man har et mere avanceret flow nu, det her, det skal jeg lige udskifte, noget af det, men man kan trykke, dubler, og så kan vi heroppe i toppen skrive sluk, pære, så vi så off, og så kan vi faktisk justere til 0. Og der kan vi selvfølgelig også, nu i og med at det netop er 0, eller vi vil gerne have den slukket helt, så kan vi også lige trykke remove cards, og så bare vælge den der hedder slukket. Så gemmer vi lige den. Så har vi også en, der hedder slukpære herovre. Og den kan vi selvfølgelig også lige teste. Så slukkede den pæren. Tilsvarende, så hvis jeg lige får det her view her igen, så kan jeg jo lige se, om jeg ikke lige kan finde knappen herovre. Det vil være bedre selvfølgelig, at jeg får telefonen på, så I kan se det rent faktisk virke. Jeg prøver lige at trykke på tænd. Og den tændte ingen. Og jeg prøver at trykke på sluk igen. Og den slukkede ingen. Nu slukker jeg så også lyset på kontoret, men det tænder vi lige igen. Når vi så kommer til lysstyrken, altså dem op og ned, så kan vi lige prøve at vi duplikerer lige igen, fordi nu var det tilfældigvis den type kontakt, som var nem at gøre det med. Så skriver vi lige skrue pH op og increase brightness, og så siger vi indstille lysniveau relativt, og jeg tager dem gerne i steps af 20 eller 25, det er sådan lidt, fordi det behøver ikke at være alt for mange steps, for så står man bare og trykker i en evighed for at få lyset til at reagere. Det er også sådan lidt irriterende. Men hvis vi tager den der, save, og så duplikerer vi lige igen, skrue P, og så siger vi lige ned. Og det er stadig, der skal vi så have decrease brightness, og så gør vi det bare modsat, siger minus 20 i stedet for, save. Og så ved jeg faktisk ikke, det må vi lige se om det kan lade sig gøre, hvis jeg går ind under pæren her, om man så rent faktisk kan se det. Det håber jeg lidt på, men det prøver vi lige at teste her. Skru pæren ned. Jo sgu.
Så det virker jo fortræffeligt, så lad os også lige tage den anden, bare lige for god ordens skyld. Sådan der. Det var sådan set, det helt simple brug en kontakt til at tænde og slukke for lyset. Men så har vi jo netop de, som jeg for eksempel har, hvor jeg så har flere pærer i et rum, og den nemme måde at gøre det på i Homey, men som ikke er helt holdbar i virkeligheden, hvis man har en Hue-bridge i hvert fald, der er mellemled. Det er, at man udskifter den her, remove card. Og der er faktisk en lidt sjov ting, fordi at her i de her, hvis jeg nu lige fjerner alt det her, og man så kigger de her igennem, så har man de her, der hedder, tænd bestemte enheder, sluk bestemte enheder. Hvis vi siger tænd for bestemte enheder, så skal vi lige have ændret den der op igen til on, sådan der. Og så ændrer vi det her op til tænd lys stue. Så vi ved, hvad det er, vi sidder og laver. Ja, det kan jeg selvfølgelig ikke få lov til at gemme, fordi jeg mangler selvfølgelig nogle variabler her. Det er en type, der hedder lys, og zonen hedder stue. For det har jeg kaldt den. Altså, der kan vi måske lige, hvis jeg lige tager telefonen frem, og så går over til den her, og så lige finde, så jeg kan finde stuen. Bum, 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 bum. Kontor, soveværelse, der var stuen. Sjovt nok den med flest mærkelige devices i. Men i og med at jeg har valgt lys heroppe, så er det alle lyskilder i det rum, og så har jeg valgt den her, jeg har kaldt for stue. Og grunden til at jeg har kaldt den 1.1 først, det er faktisk, som vi kan se herovre på telefonen, det er for at kunne styre i hvilken rækkefølge de er i inde på telefonen, for der er ikke nogen nem måde at flytte rundt på dem på, men de kommer i alfabetisk rækkefølge, de forskellige rum, så derfor har jeg selv måttet lave et præfiks, for jeg kunne være sikker på, at for eksempel kælderen kom til sidst, eller udebelysningen, det jeg skulle ikke engang huske. Men i hvert fald, at de vigtige ting kom først. Når vi så har valgt det her, og så kan vi så netop sætte et kort ind, der hedder tænd for lys i stue. Og som sagt, det virker egentlig fint, hvis man kun har enheder, der er forbundet direkte til Homey. Men der kommer et delay, hvis det er enheder, der er på Hue-bridgen, ligesom de er nu her. Så det man i stedet for gør, det er, at man søger efter scene, fordi så er der sådan en her, sæt scene til Hue, og så kan man simpelthen sætte sine, sine scener, og der har jeg jo så, skal jeg se om jeg kan finde dem, bum, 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 du kan se, så har jeg lavet en, der hedder stue 10 over i Hue-appen. Og den må vi lige kigge på et tidspunkt, fordi det er jo en helt ting for sig selv, det der med den der Hue-app og de der dumme scener. For det synes jeg faktisk ikke var sådan særlig intuitivt, at få sat ordentligt op. Men det kan også være, det er bare mig. Og her er vi faktisk også ude i grunden til, at vi vælger en scene. Det er fordi, at i Hue-scenerne, der er den bedre til at tænde alle pærerne cirka samtidig. Det er stadig ikke helt godt, men cirka samtidig, hvor hvis man sender en request per pære, så er der ligesom større delay imellem dem. Og det er sgu ikke sjovt at se på.
Jeg har på fornemmelsen, at den her video den er ved at blive lidt lang alligevel, så så nu vil jeg kun lige kort vise jer mit setup i køkkenet. Save changes, nej, det er sådan set lige meget. Og det er kun fordi, at i køkkenet, der bruger jeg nemlig den anden funktion her, med at den skal tænde alle lyset i køkkenet. Og tilsvarende slukke alle lysene i køkkenet. Men så har jeg lavet, jeg har tre lamper i køkkenet. Jeg har, under hver af underskabene, der har jeg lamper, og så har jeg en i loftet. Hvis jeg så trykker på det egentlig dim-button på kontakten, så i stedet for at tænde og slukke det hele, så tænder den kun de lamper, der er under skabene, og slukker for loftlyset. Omvendt, hvis jeg så trykker på dim up, så tænder den det hele igen. Ligesom den faktisk gør, hvis jeg bare tænder normalt. Så den eneste, der er anderledes, det er faktisk dim 1 eller dim-knappen. Men det gør, at man kan få lidt mere behageligt lys om aftenen, hvis man bare lige skal ud i køkkenet og hente et eller andet. Den vil jeg bare lige vise jer, netop fordi, at for det første så bruger den, den her knap, hvor den er direkte på, på Homey, og for det andet så, styrer den de her shellyer i stedet for, hvor jeg både kan styre dem individuelt, men netop også bare bruge hele gruppen. Men det var egentlig det for den første video. Så håber jeg, at der er nogle nybegyndere derude, som kan bruge den her til noget. Men altså, jeg har planer om at fortsætte med alle de forskellige flows, jeg har, og netop også forklare, hvorfor at jeg har dem, som jeg har dem. Fordi at jeg synes, ligesom den information er også vigtig for, at folk måske kan finde ud af, både om de kan bruge det, eller om de måske kan tweak det til noget andet. Om de har brug for at bruge det på en anden måde. Så håber jeg selvfølgelig, at henholdsvis, hvis I kan bruge noget af det til noget, eller hvis I har forslag til at gøre ting bedre, smartere, og så videre, at I så vil skrive det ned i kommentarerne. Fordi så vil jeg følge op i senere videoer og måske genbesøge noget, ret det til netop, så vi forhåbentlig alle sammen kan få en bedre brugsoplevelse ud af vores homier. Tak for den gang.